Julen nærmer sig med hastige skridt, og ikke mindst butikkerne er godt i gang med nisser og kugler. Men i år er alt alligevel ikke helt som det plejer. Det er sådan her, vi kender julen. Rød, rund og rasende hyggelig. I julestuen i Magasin du Nord kan næsten enhver drøm om dejlig dansk jul blive opfyldt. Jeg er meget forsigtig med dem, at de ikke går i stykker. Men i år er noget helt anderledes. Julen er gået hen og er blevet sort. Det bringer noget nyt ind. Det plejer bare at være sådan en eksplosion af farver. Men så har vi den her, det sorte hjerte for eksempel, hvor det kun er 2 farver, man holder sig til. Og det er mere roligt for øjet, synes jeg. Men er der nogen, der køber det? Ja, der er masser. Så derfor er det her sorte hjerte stort set udsolgt. Det er kønt, men det har ikke noget. Det er ikke jul. Det bliver ikke jul. Og de her er metal en topscorer i rigtig mange hovedstadshjem. Sort jul er super trendy i år. Sort er simpelthen en farve, der er kommet tilbage, og som er blevet meget populær igen. Og det smitter simpelthen af på vores julepynt, som i dag både skal fortælle dels historien om vores højtid, men det skal altså også fortælle historien om, hvem vi er, og så skal det også passe til vores hjem. Inspirationen til sort jul ligger altså bare i tiden. I den mode, der også dikterer sort i tøjet, tingene og tilbehøret. Måske er det bare på høje tid, at vi danskere også kommer med på beatet. Det var allerede kendt i London og Paris og New York sidste jul. Og vi havde også en del sort i Magasin sidste jul, men det er først rigtig trådt igennem i år. Det er kun de rigtig trendy, der svøber hele hjemmet i sort og stilren jul. Hvad synes du om den her sorte jul? Jag tycker det är lite spännande. Ja, både och. Egentligen inte, men ändå är det lite spännande med det svarta. Og det er mest de unge, der falder for den funky farve. Julen er jo ikke... Det er jo et lys, der bliver til. Jo. Sort, det er... I hvert tilfælde i Skandinavien har man altid brugt det som dødens farve. Og derfor undrer det mig. Du har fat i noget? Ja. Men mindre end gennemført kan jo også gøre det. Selv hos hende, der har hentet det hele hjem. Skal du selv have sort jul? Nej, jeg skal ikke have sort jul, men jeg skal i hvert fald have nogle af de nye flotte kugler, sort-hvide sølvkugler, og lave et vindue med det. Om sort for alvor bliver julens og solens farve, det kan kun tiden vise. Det eneste sikre er, at jagten på næste års julepynt går ind i januar, og at hele paletten i princippet er i spil. And may all your Christmases be you. Ja, vi danskere køber julepynt for millioner, og stadig flere skifter julefarve i hele hjemmet hvert år.